For mig er det en passion. Det er min hobby. Det, der får os til at gøre det, det er egentlig, fordi vi gerne vil dele vores passion med andre. All right! Og anden runde går efter igen til København. Vi er med i Herregårdsparken på Olufgård, Odense, den første weekend i august. Den historiske forening St. Martins Kompagniet har igen i år skabt en tidslomme, hvor publikum kan komme tilbage til en markedsplads med handelsboder og håndværk, der har rødder i middelalderen og vikingetiden. Man siger gerne, at man kommer ud, og så ser man en masse, der er klædt ud, men vi er ikke klædt ud. Vi går på arbejde, og så klæder vi os ud der, og så lever vi her. Det er dybest set det, vi gør. Det er nu fjerde år i træk, at St. Martins Kompagniet har genoplevet de middelalderdage, der var en stor publikumsmagnet i Odense tilbage i 90'erne og starten af 00'erne. Fordi det også er vigtigt at trække publikum, så er der ikke kun noget for de historiske nørder. Det skal også være familievenligt og underholdende. Kom nu! Tunderne, den kunne de over! Ole hugge i fælde! Gå! Jeg er nede med ham! Sådan! Jeg er nede med ham! Og i år havde man også suppleret de forholdsvis ufarlige kampshows med en turnering for en ny kampsport. Buhurt, hvor man iført rustninger og våben fra middelalderen, slår igennem og kæmper, til modstanderen ligger ned. Gør en ubekendt, det vil der altid være. Vi kan heller ikke sætte os helt ind i deres tankegang. Rigtig mange fægtemanualer, der er det okay at tage dine hænder og gribe udenom klingen og stikke ind i øjensprækken på en anden mand. Fordi, og det kan godt være, at du mister nogle fingre, men du lever. Og det er det, der er mentaliteten, og den mentalitet kan vi slet ikke sætte os ind i moderne reenact. Men vi skal bruge vores fingre på mand, og der skal vi på arbejde. Så der er nogle ting, vi aldrig kan gøre helt 100% korrekt. Når vi har sportskampene, så er det stadigvæk sportsoptimeret rustning. Det er ikke rustning, som man ville have haft den dengang. Så ja, der er nogle ubekendte, det er der ganske givet. Det, jeg synes er fascinerende ved det, det er al den viden, vi kan søge. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, virgo serena. Ave Maria. I europæisk historie defineres middelalderen som perioden fra år 476, hvor det vestromerske rige bryder sammen og frem til 1400-tallet. Imens man i dansk historieskrivning skelner mellem middelalder og vikingetiden fra år 800 til 1050, hvor vikingerne har erobret store dele af England. Og selvom historie til alle tider har haft en naturlig interesse, så har middelalderen og vikingetiden de senere år fået et boost med populære internationale tv-serier som Vikings og Game of Thrones. Noget, der også har smittet af på de middelalderdage, der nu har fundet plads i Odense de sidste fire år. Det startede egentlig i de gamle Hvidehors Fjonier med det gamle Odense middelalderdage, hvor jeg blev grebet af det. Med hele det æreskodex, der var omkring Lars Østergaard dengang og alt det. Så der startede det. Og så har jeg siddet fast i det siden. Og så voksede St. Martin Kompagniet, som er den forening, der er bagved, den voksede så stor, at det var svært at komme på markedet og andre steder. Og så tænkte vi, så må vi jo lave vores eget, hvor vi alle sammen kan være med. Så det var det, vi gjorde. Så det var det, der var motivationen. Det er også det, der er motivationen for at blive ved. Fordi vi bliver jo større og større over for året. Så der kommer jo hele tiden nye mennesker, som siger, ej, hvor er det fedt, I laver det her. Vi har bare altid gerne ville være med i sådan noget. Kan vi være med her? Og selvfølgelig kan de det. Der er jo altid plads til flere. Ah! Giv mig alt, hvad du har, eller jeg æder dig. Ah!
Som nævnt, så har der nu igen været middelalderdage i Odense for 4. år i træk, og da der igen i år er sat publikumsrekord, så er der gode chancer for, at de er tilbage igen i 2020. Dandy! Ja! Yeah.